Vi hedder Lovebooks, og i dag vil vi lege en lille leg, der hedder Kiss, Marry, Cliff. Og lejen går ud på, at vi i den her skål har 18 navne på drømmefyre fra fiktionens verden. Og så vil vi hver skifte til at trække 3 navne, og ud af dem beslutte, hvem vi vil gifte os med, hvem vi vil kysse, og hvem vi vil skubbe ud over en klippe. Og Rikke, du starter? Ja, det er spændende. Første navn er Mr. Thornton fra nord og syd. Og det næste er Christian Grey fra 50 Shades of Grey. Meget aktuelt. Ja. Ja. Og det sidste navn er Heathcliff fra Stormfulde Højder. Okay. Wow! Ja. Tre gode mænd. Hvad skal man gøre? Jeg tror, at jeg bliver nødt til at gifte mig med Mr. Thornton. Fordi han er smuk. Spillet af Richard Armitage. Yes. Vi har jo 2 meget problematiske herrer tilbage. Ja, det er ikke lige frem... Svigermors drøm. Du har også skiftet dig med Thornton, så nu skal du bare beslutte dig, hvem du vil. Hvem vil have hvem du vil skubbe ud af. Jeg tror, at jeg vil kysse Heathcliff. Ja. Rigtig passion. Naturens søn. Ja. Og så må Christian Grey jo ryge ud over en klippe. Ja. Han har også haft det svært. Ja, det er det, jeg tænker. Ellers skubbede han af mig. Godt. Selvforsvar. Er det så min tur? Det er din tur. Okay. Første navn er Luke Brandon fra Shopaholic-serien. Okay. Sød fyr. Så sød. Spiller en enormt flot mand i filmen. Ja. Ikke dårligt, ja. Og den anden er Red Butler fra Borte med Blæsten. Også spillet af en flot mand i filmen. Ja. Og tredje navn er Mr. Knightley fra Emma af Jane Austen. Okay, den er ret svær. Den er ret svær. Jeg vil sige, Luke har penge. Mr. Knightley. Luke har penge sød og loyal, og Red Butler har også mange penge. Ja. Og er også, men også lidt sådan arrogant. Ja. Jeg tror, at jeg vil... men det er også igen, fordi filmen, den ligesom... du ser Hugh Dancy for mig. Jeg ser Hugh Dancy for mig, og jeg synes simpelthen, han er så flot. Så jeg tror, jeg faktisk vælger, at... Så Knightley. Han er jo en sand gentleman. Okay, jeg starter med at skubbe Red Butler ud over klippen. Gud. Ja, okay. Fordi, det er længe siden, jeg har læst den bog, og det er fint nok for mig. Okay, og så vil jeg... det er svært. Okay, men jeg vil gifte mig med Mr. Knightley, fordi ja. Og så vil jeg kysse med flotte, søde Luke. Ja. Okay, så ja. Det var heller ikke dumt. Nej. Og det første navn er Etienne St. Clair fra Anna og det franske kys. Sød, flot fyr. Okay. Og Edward Cullen fra Twilight-sagaen. Ja. Og Mr. Darcy fra Stolthed og Fordom. Okay. Mr. Darcy har vi jo gift mig med, der er ikke så meget, og han har det hele. Ja. Gud. Og så er jeg nødt til at kysse med Etienne St. Clair. Den er faktisk ikke svær, den her. Den er faktisk nej. Ham er jeg nødt til at kysse. Ja. Han har også ret flot hår. Virkelig godt her. Og så... Jeg har ikke lyst til at smide ham ud over klippen. Edward Cullen fra Twilight. Men ens gave. Ryge. Ud til Red. Og så med klippen herovre. Ja. Hvem var det, du smed? Christian Grey. Okay. Ja. Og så må det være tid til en ny runde. En ny runde. 3 nye drømmemænd. Ja. Peter Malak fra Hunger Games. Han er rigtig sød. Noah Calhoun fra dagbogen, eller The Notebook. Ryan Gosling.
Og til sidst, Jaime Lannister fra En sang om is og ild. Ja. Spændende med. Meget spændende. Meget forskellige. Ja. Okay. Det nemmeste, det er ham, jeg vil undvære. Ja. Og det må være Jaime Lannister. Okay. Han har issues. Flot. Nå. Ja, han er flot. Jeg kan godt se, og jeg kan godt dans. forstå det. Ja. Så bliver jeg nødt til at gifte mig med Noah, fordi det er Ryan Gosling. Og han kan bygge hus. Han er kan så bygge en, hus der. når man bliver gammel. Ja. Også det. Så må jeg kysse lidt på Peter Miller. Ja. Det fortjener han også. Det gør det han. hårdt. Han har også haft det hårdt. Ja, er det var din tur? Okay. Ryster lidt. Godt. Første navn. Harry Potter! Hvor er du heldig. Og andet navn. Jacob Black fra Twilight Sagaen. Tredje navn. Draco Malfoy fra Harry Potter-serien. Okay. Okay. Det er faktisk ikke svært for mig det her, fordi jeg vil faktisk virkelig gerne giftes med Harry Potter. Det forstår jeg godt. Og så er Draco, han er jo lidt spændende. Ja. Han Og er han, super spændende. han har flot lyst hår. Lidt bad boy-agtigt. Lidt bad boy-agtigt. Ja. Så ham vil jeg jo gerne kysse lidt med. Uden at Harry finder ud af det. Ja. Og så har jeg faktisk ikke så meget imod at skubbe Jacob ud over, fordi at jeg har alle dage været mere en Team Edward-pige. Okay. Så han ryger ud til de andre. Okay. Ja. Så trækker vi her. Mark Darcy fra Bridget Jones. Ja. Han er god. Og Augustus Waters fra En flænge i himlen. Og så. Og Gale fra Hunger Games. Okay. Nu skal du vælge hold. Nu skal jeg virkelig vælge Ja. her. Gud. Ej, den er virkelig svær. Jeg gifter mig med Mark Darcy fra Bridget Jones dagbog. Jeg har også giftet mig med Mr. Darcy fra Stolthed og Fordom. Men han er jo bare Så sød. Han er så sød. Og Ja. han siger til Bridget, at han elsker hende præcis som hun er. Ja, og hvem Så- har jeg brug for det? Ja. Så fint. Ja. Sød fyr. Så sød. Flot sweater. Ja. Tænk på de julefester, I kan have. Okay. Så det skal jeg vælge mellem Augustus Waters og Gale. Der er mange, der kommer til at hade mig nu, men jeg smider Augustus Waters ud på klippen. Au. Og det gør jeg udelukkende, fordi jeg hellere vil kysse med Gale fra Hunger Games. Han er også pæn. Han er pæn. Og også lidt forbudt. Ja. Og, ja. Ja. Og lidt udenfor. Ja. Altså han trænger lidt til det, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så det var sådan, det bliver. Ja, det var det. Vi vil rigtig gerne høre, hvem I vil vælge, så I må rigtig gerne kommentere i kommentarfeltet. Ja, især hvis I er uenige med Ja, nogle hvis ord. I ville have valgt anderledes. Hvem vil I gerne gifte jer med, kysse med eller skubbe ud over klippen? Tak for i dag. Hej hej.